Økologisk makeup er noget, du kommer til at se meget mere i fremtiden. Chanel-gruppen, for eksempel, nede i Paris, er også med på beatet og laver makeup. Du kan typisk komme ind i din forretning og sætte dig i en stol, som jeg sidder her, og få en god vejledning i, hvordan du lægger en makeup. Måske er det på tide, at vi lægger en ny makeup. Ens ansigt forandrer sig jo med årene, og man får behov for nogle nye måder, nogle nye farver at lægge sin makeup på. Der skal ofte en anden en til at være med til at se, hvad du kan gøre anderledes. Økologisk makeup er en god idé, hvis du har mærket, at dine øjne klør, din mascara irriterer, så er det meget milde produkter, når vi har med økologisk makeup at gøre. Der igen er det jo uden silikoner, ftalater, petroleum, uden affaldsstoffer, uden giftstoffer.